Hvad laver du? Slemme witch. Bøh. Creeper, spring om i luften. Skal du have mandigt mødt som solbriller, hoodier, t-shirts, bøger, musemodeller eller plakater, så besøg demandiel.shop. Jeg er tilbage i Minecraft. Og venner, det ser ud til, at jeg rent faktisk skal have en straf. Og det skyldes, at jeg overhovedet ikke havde tænkt på at regne. Det er jo teknisk set også vand. Og jeg fik jo mega meget regn lige ned i face i sidste video. Det betyder også, at du er nødt til at skrive, hvordan du synes, jeg skal straffes. Og så må vi tage en straf i en fremtidig video. Du er mere end velkommen til at give den her video et kæmpe smask og en like, så jeg ved, at like-knappen er flækket og kun kan bruges én gang i den her video. Altså, du kun kan bruge den en gang i den her video. Ja, flæk like-knappen, og lad os så komme i gang. Okay, det er, jeg rører ikke vandet. I er under vandet. I skal have en straf. Like videoen. Prøv lige at lytte til, mand. De larmer jo sindssygt meget. Det kan jeg ikke holde ud at høre på. Derfor har besluttet mig for, at vi skal bygge lidt videre op i luften. Midt om natten. Det er en god idé. Og i og med, at jeg er pænt sulten, så tænker jeg, at det første, vi skal bygge op i luften, lidt væk fra det hele, det er en madfarm. Dubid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 
Er det en fejl? Åh nej, hvad er det for en opgave, jeg har givet mig selv? Jeg hader det. Nej. Jeg har ikke nok kår til at lave en kårblok, som den connecter på her. Men jeg tænker, at vi overlever. Åh nej. Så skal vi lige connecte den sådan der. Boom. Fordi sådan har jeg også connectet den dernede, tror jeg nok. Og så kan vi rent faktisk gå ombord på et nyt sted her. Nu skal vi bare lige finde ud af, hvordan det skal være. Åh nej. Så det vi gør, det er, at vi rent faktisk lige laver en lille platform, hvor vi kan have en dejlig, dejlig farm. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal have en dejlig... Jo, jeg ved godt, hvorfor jeg skal have en dejlig, dejlig farm, og det er, fordi jeg skal have noget dejlig, dejlig mad. Jeg ved ikke, hvorfor det hele skal være dejlig, dejlig. Men det skal det. Bygge, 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 bygge. Hey, vand er min værste ven herinde. Det er det, der kan slå mig ihjel. Åh nej, kan man ikke gøre sådan her? Nej, okay, så skal vi lige lave water sauce. Så kører vi, venner. Vi skal passe på. Jeg har besluttet mig for, at jeg dækker vandet op, fordi så kommer jeg ikke til at falde i det ved en fejl, og så er det meget nemmere for mig at gå herop. Ej, det var en god idé, jeg lige fik der. Ja. Måske skal vi også have to blokke, vi kan gå på rundt her. I don't even know, man. Det virker som om, at en blok, det er ikke særlig meget. Så gør vi lige klar. Så planter vi plante. Og vi har en lille farm, men vi har glemt en torcherino. Yes! Og se, så har vi en lille farm herop. Very, very nice. Det ser faktisk heller ikke værst ud herfra. Bevares, undersiden ser lidt mærkeligt ud, men med tiden kan vi måske komme rundt om vores byggerier og lave dem lidt om osv. Men jeg synes, det er en fin start. Ja, yeah. Nu er det, vi har bygget den her flyvende bæverfartøj, og vi har bygget en farm herovre. Så tænker jeg, at fordi at vi har haft et problem med regn, så er vi simpelthen nødt til at gøre, så vi ikke får regn lige face. Det er vi altså, venner. Vi har selvfølgelig også den ting, at vi lige skal... det var godt, jeg havde skiftet noget der. Jeg bevægede mig meget hurtigt. Det kunne have været grimt. Okay, men I kan se, jeg bevæger mig i den retning derovre af. Og det gør jeg, fordi der er en lidt større ø, men vi kan også forholdsvis hurtigt komme ned på den ø derovre. En anden årsag til, at jeg går i den retning og ikke i den retning, det er, at der er et forbandet guardian-tempel derude, som hele tiden larmer på min ø. Det er som om at have en nabo, der konstant går amok med en soundbox og spiller skraldmusik hele natten. Det har jeg ikke brudt, og jeg håber heller ikke, der kommer til. Men lad os sætte noget tag op her. Jeg ved ikke, jeg tænkte måske, sådan noget her kunne være fancy, blandet med nogle slaps. Jeg ved det ikke rigtigt, så det er sådan lidt trial and error. Der var også nogen af jer, der bemærkede sidste gang, at jeg rent faktisk havde kelp i mit inventory. Og så spurgte I, hvordan kan det lade sig gøre? Og det er rent faktisk, fordi den her og den her kelpplante, den vokser rigtig tæt på. Prøv at se. Så jeg kan rent faktisk nå noget kelp uden... og gå ud i vandet. I se, nogle af de her, de flyder jo så op. Jeg var heldig at få en enkelt sidste gang, der fik jeg omkring 3. Og det var altså rigtig nice. I kan se, jeg kan stå her. Jeg kan så ikke nå den for langt ud. Men man kan være rigtig heldig med det her kelp. Og det har jeg så været. Det var sådan, jeg fik kelp. Så bare rolig. Jeg prøver ikke at snyde. Jeg kunne plante noget kelp der faktisk, hvis jeg ville det. Ja. Men den her, den er desværre gone. Nu har vi i hvert fald det her halvtag, vi kan stå ind under. Jeg er lidt sådan, jeg tænkte måske... at det kunne være en idé at tage den længere ud her faktisk, og så køre den dertil. Det tror jeg faktisk godt kan betale sig, fordi så er der lidt mere, vi kan stå imod med.
Sådan, det er faktisk meget bedre. Nu kan vi stå i tørvejr hernede, med mindre der rent faktisk kan dryppe vand igennem. Det burde der ikke kun, fordi Minecraft er lidt fjollet. Vi kan selvfølgelig også lige gøre sådan her. Lad os prøve at se. Det ser da meget cool ud, det der. Eller det ved jeg ikke, om det gør, men det siger vi, det gør i hvert fald. Det er den i midten, det er den der, det er den der, det er den der, vi kan lide. Det er da meget lækkert, det her. Det er da meget lækkert, og så kan man lige, okay, hvis vi leger med livet. Vi skal også lige finde en måde at gøre det her. Så det her, det er rent faktisk vores tag, vi går ovenpå lige nu. Lad os tage en kigger. Prøv at se her, så kan man gå herinde. Og det ser jo ganske nydeligt ud, når vi lige har fået fjernet det der. Prøv lige at se, nu kan vi stå i sikkerhed. Næsten. Se, den snuser til min hjelm. En ting, der lige slår mig der, vi skal lige have en mere af de her. Lad os lige prøve at se, kan vi det? Så den her simpelthen fikset, prøv at se. Det ser da mega konge godt ud, det her. Eller, det ser i hvert fald ud. Så det vi går sikkert for regnen. Og så er der forhåbentlig ikke nogen straf til mig lige i forløbet. Udover den, vi allerede skal finde ud af. Der er noget, vi desperat mangler herinde i vores verden. Og det er jo ikke bare én ting, men mange ting. Og jeg har set, der rent faktisk er nogen, der påstår, at man kan lave et lille glitch her. Lad os prøve at se. Nej, det virker ikke. Så det virker, hvis man står i sådan en her. Prøv at se. Så kan man altså kigge rundt. Og jeg har fundet et rimelig omfattende cave-system. Hvor jeg har fået en masse goodies. Men der er godt nok mange af de... Så I det før, lige før jeg endte loaded ind? Der er godt nok mange af de der guardians. Men jeg har altså ikke fundet det, som jeg gerne ville finde endnu. Og en af de ting, jeg gerne ville have fundet, det var egentlig det, der hedder en geode. En geode er sådan en underlig cave, hvor der spawner krystaller, og de krystaller kan man altså bruge til at lave en kikkert med. Og jeg vil helt gerne have haft en kikkert, fordi så kunne jeg kigge derover og se, om der var noget spændende på øen. Men jeg var ikke så heldig, nej. I stedet har jeg bygget mig en lille bitte træfarm. Ja, en lille bitte træfarm. Prøv at genere, champ. Blivende dumme skinkekalkun. Jeg hader dig. Du er min værste ven. Og jeg er Batman el. Så det vi skal, det er, at vi skal derover. Jeg tænker, okay, jeg bliver ved med at glemme, at man kommer til at gå sindssygt hurtigt på det her. Men det vi skal er, at vi skal prøve at komme ned på den ø der. Og det kan vi faktisk sådan formålsvis nemt. Det vi lige skal tage højde for, det er, at vi rent faktisk skal lege med lava. Og vi skal lege med vand. Og det kunne man godt. Man kunne også tage sand. Blokke det over af. Og så håbe på, at det hele går. Det kunne man godt. Det kunne man godt, altså. Jeg tror faktisk, jeg gør det. Også indtil jeg lige blokker ud her. Det er fordi, så kan jeg lave sådan et rækværk, der går rundt her. Det er meget rart at have steder, man kan gå i sikkerhed, når det regner. Og så vi kan gå i sikkerhed for de her sådan flyvende skinker. Vi er nu over isøen, venner. Det er fantastisk. Det vi kan gøre nu, vi kan tage sandet her. Lad os prøve at se. Jeg tror, vi er nødt til at gøre sådan der, og stå på den her. Oh yes. Sådan må vi rent faktisk gerne komme ned. Så slipper vi for at bruge vand, så bruger vi bare sand. Og det her, det kan vi jo så, vi kan jo grave ned, og så kan vi erstatte det her med en anden blok. Vi skal bare lige have nogle stiger, så vi kan komme op igen. Så jeg har lavet en lille gangbro her, hvor vi rent faktisk kan gå i sikkerhed, og jeg synes, det ser mega cool ud. Jeg ved godt, det er måske ikke det pæneste i verden, men det her at kunne gå i sikkerhed, det betyder altså rigtig, rigtig, rigtig meget. Prøv at se her. Det var så ikke lige sådan. Sådan der. Yes. Det vi skal nu, det er, at vi skal ned og besøge isøen, øen her, og lyse den op. Og jeg burde have nok stiger til at komme op igen. Så lad os gøre sådan, har vi en anden blok? Vi har kobbelstorm, vi kan bruge til at komme op med. Super fint. Så jeg tror, det første, jeg vil gøre, er egentlig at lave denne her. Så vi kan komme nemt op igen. Fordi hvad nu, hvis det begynder at regne? Og venner, vi er nu på vores første anden ø. Overhovedet her, prøv at se. Og vi skal passe lidt på, at vi ikke glider ud over. Teknisk set er is vel vand. Men det er frossen, så jeg tænker, det er no-go. Vi skal heller ikke gøre det. Det skal være vand i dets flydende form, vi ikke må røre. Jeg tænker, is er okay. Ellers så udelukker vi os selv for lidt for mange ting, er min tanke. Så jeg vil lyse den her ø op. Yeah! Please, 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 vær for på den ø. Det ligner ikke, der er for, venner. Goddammit! Så mens vi håber på, at alting det løser sig, og vi lige pludselig finder nogle for, og vi finder nogle af de her sådan huler med... med amethyst i. Så jeg kom på den idé, at jeg tænker kanterne her, hvor vi rent faktisk har vores farm her. Der er vi nok nødt til lige at sætte sådan nogle afskærmninger her, så vi rent faktisk kan gå i sikkerhed for regnen.
Så det her betyder nu, at vi burde kunne gå i læ for regnen herinde. Og det er jo super brugbart. Jeg ved ikke helt, om jeg tænker ikke, at jeg laver det her over ved træerne. Jeg kunne måske godt finde på sådan lige at tage den ind her. Grunden til, at jeg ikke laver den ved træerne, det er, fordi man kan gå i ly under bladene. Og nu da vi rent faktisk har fået nogle kister, så synes jeg ikke, det ser helt dumt ud. Jeg kan faktisk meget godt lide det her. Prøv at se. Så har vi noget opbevaring, og vi kan gemme de ting, vi ikke lige skal have på os. De kan være her. Og så kan vi gå og farme derudad. Det er super lækkert, venner. Det ser egentlig også rimelig cool ud, når man står på afstand. Oh my god, det ser nice ud. Jeg vil med det. Det er totalt fedt, det her. En ting, vi lige må gøre, mens vi venter på, at de der flyvende skinker forsvinder, det er, at vi kan prøve at se, om vi kan finde nogle geos. Nogle gange kan man se dem i vandet. Så lad os prøve at gå og kigge lidt. Hvad laver I herinde? I skulle ikke komme herinde, skinker. Jeg hader dig, skinke. Men jeg har læst, at man skulle kunne se sådan nogle områder, at det skinner sådan ned i vandet. Så ved man, der er en geode. Det vil selvfølgelig være et problem for os, fordi vi må ikke gå ned via vandet. Så hvis vi kan se noget i vandet, så har vi vist et problem, tror jeg. Men heldigvis, som sædvanligt, så kan vi absolut ingenting se i den her verden, så det er bare dejligt. Åh, nej. Stadig ikke se noget over på den ø. Jeg tror, vi er nødt til at komme tættere på, men vi mangler vi har faktisk nogle slaps her. Der kunne vi godt sådan forsøge os at gå videre. Vi kunne have sådan, at der er en nedgang her, og så kan vi jo teknisk set godt bare fortsætte. Så sådan der. Det kommer til at koste nogle ressourcer, det her. Så man gør sådan der. Åh, jeg er bange, Så det kommer til at være sådan der for nu. Så kan jeg lige fjerne den her. Yes. Lige spare dem, brug dem et andet sted. Og så har vi rent faktisk tænkt os at blokke os så langt herover af, som vi overhovedet kan. Jeg placerer nogle slabs. Den ser rimelig forladt ud, den ø her. Der er ingen træer, der er ingenting. Oh my god. Vi nærmer os, venner. Vi nærmer os øen nu. Oh my god, vi nærmer os. Så vi graver lige ned. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg overhovedet går i land på den her ø. Fordi der er jo ingenting, men på den anden side, jeg kan lyse den op, og det er måske også meget godt. Sådan, så kan vi nemt komme op igen. Det er så ikke været den sikreste vej, den her. Skulle vi blive fanget i regnen og andre ting, så er vi overhovedet ikke safe. Men jeg tænker, vi må leve livet en lille bit smule farligt lige nu, fordi vi skal lige have lyst den her lille ø op. Så der ikke spawner så mange ting. Det var ikke sådan. Så der ikke spawner ting. Det eneste, der må spawne, det er rent faktisk passive mobs, som får og sådan noget. Jeg vil gerne have et får. Jeg havde lige håbet på, at der var et får. Jeg havde også håbet på, at der var noget andet guf herude, men der er intet guf på den her ø. Ingenting. Så vi har lyst den her ø op, og indtil videre, der er jeg altså ikke blevet klogere på, hvor vi bør tage hen i forhold til at finde geodes og får. Oh, venner! Sugarcane! Vi skal så meget over på den ø, fordi hvis vi får sugarcane, så kan vi enchante. Inden vi går i sikkerhed, jeg tror ikke, det begynder at regne lige nu, men inden vi går i sikkerhed, så lad os lige sige, cirka her, der ved vi, der skal vi altså ud næste gang her. Så den vej. Sugarcane, det er konge godt. Det er blevet dag, og jeg har brugt noget af natten på at lige udvide træfarmen. Så der skal vi have samlet flere ressourcer, men det er ikke det, vi skal nu. Vi skal prøve at se, om vi kan komme over til Sugarcane Island. Så vi laver simpelthen al vores træ om til slabs. Slap, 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 slap. Og så begynder vores udfordring. Jeg placerer slabs, fordi jeg skal have noget sugarcane i lomme, i lomme. Lomme, lomme, lomme. Lom, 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 lomme, lomme. Er vi snart over? Nej. Lomme, lomme, lomme. Vi nærmer os, venner. Er det Sugarcane Island? Er det Sugarcane Island, vi er på? Oh my god. Der er lige præcis tre. Are you kidding me? Et vandtempel mere? Det siger der både et derovre, et derovre. Oh my god, jeg hedder det, den her verden. Vi kan jo aldrig nogensinde slippe for at høre på de der åndssvage, dumme fisk. Oh, der er en ko og kylling derude på den der. Prøv at se, det er ko og kylling. Og hvor søger jeg derovre? Kan vi se nogle geodes i det mindste? De hjælper faktisk slet ikke at sige, heller ikke højere. Jeg ser ikke nogen af den årsag. Så skal vi simpelthen lige have lyst op her.
på den her ø. Og vi skal selvfølgelig lige passe på, fordi når man placerer torches på sand, så laver man jo en blok-update. Og nogle gange spawner sådan noget sand her sådan lidt i luften. Det vil sige, når man laver en blok-update, så falder det hele ned. Håber vi selvfølgelig ikke, det gør. Det ser sådan ganske fredsommeligt ud, vil jeg sige. Men jeg kan høre en zombie. En baby-zombie, tror jeg. Okay, sugarcane, venner. Sugarcane. Vi stiller os lige det helt rigtige sted her. Yes, vi fik det hele. Nice. Det prøv at se her. Så har vi... Vi har ikke nogen barrel med. Okay. Men jeg kan høre... Jeg kan altså høre en zombie her. Prøv at se lige at grave ned her en gang. Oh, der er også en creeper. Der er en creeper. Så går der væk, venner, mand. Så går der væk, champ. Oh my god. Creeper. Okay, så faldt sandet ned. Okay, please sige, der ikke er noget vand, der ryger ned. Ingen vand. Okay, okay. Det ligner ikke, der er nogen spawner hernede. Vi kan jo aldrig være sikre. Men det, vi kunne gøre, var, vi kunne lige lave et crafting table, og så lave den der spand der, og så kaste noget sand i hovedet på os selv, så vi kan se, om der er nogle lækre ting. Åh, oh, det gør vi. Det gør vi, venner. Så kaster jeg sand i hovedet. Det er helt 100. Åh, oh, venner, der er en kivet lige der. Der er en kivet. Åh, oh, og en mineshaft derovre. Var vi heldige. Det er perfekt. Så vi er... Åh, oh, det er den perfekte ø, vi er kommet ned på, den her. Det er jo mega nice. Så vi skal ind til den kivet der. Det er 100p. Kivet, jeg kommer nu, ven. Jeg kommer nu, kivet. Kivet, dude. Ej, det er en Pokémon. Det er en Pokémon, Robo. Det er en Pokémon. Oh, jern. Oh, venner, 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 venner. Der sker noget her. Den kommer her. Sådan. Venner, vi kommer ind i den. Oh, det her, det er simpelthen den givet. Vi er inde i den. Oh, perfekt, venner. Vi skal passe på, at vi ikke ripper den fuldstændig, fordi der er nogle af de her blokke. Så vidt jeg ved ikke, om vi kan lave det. Kan vi lave dem om til? Nej, kan vi ikke. Men de her. Fik vi? Oh, det er ikke så godt. Skal vi have silk touch for at gøre det her? Nå, det var bare ikke færdigt. Prøv at se. Så lad os tage... Oh, amethyst shard, venner, vi har gjort det. Men vi må ikke fjerne de blokke, som de her sådan krystaller er på. Fordi så bliver vi altså pænt screwed. Sådan, så kan vi altså nemt komme herind igen nu. Yes! Endelig, venner. Lykken tilsmiler os. Det er fantastisk, det her. Så skal vi bare lige sørge for dig. Jeg ved ikke, om der kan spawne noget herinde. Men vi helst vil være sikre på, at der ikke kan det. Så vi tager nogle af dem her med. Og så skal vi lave os en kikkert. Kan man ikke lave de der blokke? Det kan man. Super nice, fordi jeg har ikke lyst til at ribbe den her geode. Det har jeg nemlig ikke lyst til. Jeg synes, den er så pæn. Den er nice. Jeg tror ikke. Vi venter den der op. Den kunne vi måske godt lige tage noget fra. Yes. Det er nat lige nu. Solen er lige gået ned. Okay. Very nice, very nice. Hvordan er det, man laver en kikkert? Hvad hedder kikkerten overhovedet? Venner, det regner. Det er perfekt. Prøv at se, vi står i tørvejr. Jeg kan se, regnen rammer der, men den rammer altså ikke os. Hvor er det heldigt, vi har det her, mand. Damn! Ingen straf til os, og der ryger altså ikke noget igennem her. Hvad mindre man gør sådan her, så ryger det igennem, ikke? Prøv at se, så ryger det igennem. Der kan vi se, nu lander det der. Men her kan vi stå totalt i tørvejr. Yes! Ingen straf til ham her. Altså ikke flere straffe. Ingen straf til ham her. Altså ikke flere. Hov, jeg er lyserød herinde. Okay. Spyglass. To stykker kover skal vi bruge. Nice. Så jeg kan ikke lave særlig meget, mens det regner. Jeg kan heller ikke lave mit spyglass, for jeg har ikke noget kover på mig. Men prøv at se her. Jeg kan ikke komme tilbage til at hente mit kover, fordi jeg har jo ikke... Vi kan godt lige tage den rundt her, det kan vi sagtens, fordi vi rører ikke vandet, når vi går rundt her nemlig. Det er super smart. Det var godt tænkt, at... den er tight her. Men her kan vi gå, ikke? Altså, vi kan jo ikke komme ned. Venner, vi kan ikke komme ned til vores hus. Kan vi lige stå her og kigge? Fordi der er fuldstændig åbent der. Hvis vi går herud, så skal vi have dobbelt straf. Nej, og det vil vi ikke. Jeg ved ikke, om vi kan låne den her blok. Lad os prøve at se. Kan vi lave den om til kover? Nej, det kan vi ikke. Jeg keder mig. Jeg keder mig også herinde. Der er så også kedeligt herovre. Også her. Gå nu væk, regn, så vi kan komme videre med det her. Jeg ved ikke rigtigt, om det virker det. Nope. Jeg tror, det begynder at regne mere. Goddammit. Det er ondt, det lynt med. Hold op med at regne. Yes, sir. Hvor er det fedt, mand. Are you kidding me? Er der nu en flyvende kalkun igen? Vi skal hen kover. Jeg tror, det har regnet herinde i flere dage eller sådan noget. Kover. Yes, venner, vi har gjort det. Vi har lavet spyglass. Er der flere modes i den? Lad os prøve at se. Hvor nice. Og så er vi nødt. Så kan man trykke F1 her. Så kan man se, det er fullscreen. What?
What? Hvor er det nice! Men en af de helt store årsager til, at vi skulle have det her lækre spejglas, det er jo simpelthen fordi, at vi skal se, om vi kan spejde efter en, vi kan bytte med herinde. Det er jo sådan, at jeg har planlagt, at der er nogen, vi kan bytte med. Og hvis vi bruger den her, så kan vi måske se, hvor vedkommende er. Men hvis vi skal have vedkommende frem herinde, så er vi nødt til at ofre en diamant ligesom for at give ham besked om, at han skal komme og bytte med os herinde. Det er sådan lidt en... Det er prisen for at få ham ind. Så giver man lige en diamant, når man gerne vil summon ham, eller man gerne vil have ham frem. Og vi kaster en diamant ud i vandet, som jeg ikke må røre, fordi så kan det jo være, at vi er heldige, at han kommer på visit. I en anden video altså. Diamant er sted! Kan vi sige diamanten? Er den allerede offret? Jeg ved ikke, hvor den røg hen. Diamant? Jeg ved ikke, hvor den røg hen. What? Hvordan kan den forsvinde? Oh, jamen, den er offret, og vi... Hvad lavede du der? Og vi håber, at han modtager den. En ting, vi er nødt til at gøre. Ved I, hvad det er? Det er at flytte alle de her mugkører, fordi jeg hader at høre på dem, og de står også alt for trængt. Min plan er at flytte dem over på den her ø. Men for at gøre det, så er vi nok nødt til at gå tilbage til den ø og ribbe mineshaften, som vi så. Men det kræver selvfølgelig lige, at vi kommer forbi alt det her. Ses! Hvad laver du? Slemme witch! Bøh! Creeper, spring om i luften! Aha, der har vi starten på mineshaft. Så skal vi bare komme derned. Så det gælder om at passe ret meget på herinde. Og lys godt op. En ting, vi nok også godt kunne tænke os, det var noget mere string. Sådan, ses! Ja, det var ikke så meget at passe på det der, men jeg tænkte, at det var okay. Kør med jer, skelet. Det er Bat Alien. Det er Bat Alien. Okay, nej, ro på. Jeg er ikke Bat Alien, hvis der kommer flere skeletter, tak. Okay, jeg ramte endermanden. Det var ikke så godt. Enderman, jeg er ikke Bat Alien alligevel. Måske jeg er Bat Alien. Jeg var Bat Alien. Jeg fik det, champ. Okay, og det er en almindelig spider eller en cage spider. Jeg er ikke helt 100. Men det, jeg ville, det var egentlig, at jeg ville lige sørge for, at jeg kunne finde tilbage. Det var her, jeg kom fra. Så vi tager lige koordinaterne en gang. Vores første tracks! Ja, tak. Cave spider spawner. Den er god at have. Til et andet tidspunkt. Dejlige tracks. Creeper over det hele. Okay. Spring. Sådan. Thank you. Der er en amethyst mere. Eller der er en geode mere, hedder det. Nice. Vi lyser den bare lige op. Den spawner midt inde. Midt inde i den her mineshaft. Det er dernede, vi har spawneren. Jeg ved det. Vi lukker lige af, tak. My god, mere. Multishot. Jeg ved ikke, om den er god. Men ja, vi skal have det med. Så meget som jeg nu kan tage med. Jeg kom til at gå ind i lavaen. Det var ikke godt. Specielt fordi vi må ikke hoppe ned i vand, jo. Okay, lad os håbe, vi overlever den her. Please, ikke dø. Tre skeletter, og der var to creeper, og jeg ved ikke hvad. Jeg elsker mit skjold herinde. Det er sindssygt lækkert. Så. Ikke med dig. Okay, der er en mere et sted. Jeg ved ikke lige, hvor den er, men den er her et sted. Eller den død? Er du lige med nordmænd? Vi skal passe lidt på herinde. Jeg lyser så godt op, som jeg overhovedet kan, venner. Lige nu gælder det bare om at finde ud, fordi at vi har ikke... Jo, vi har mad tilbage, men jeg tror, vi har nok sådan lige det, vi skal bruge lige nu. Jeg ved det faktisk ikke, og jeg ved heller ikke, hvordan jeg kommer ud lige nu. Jeg kan ikke helt huske det. Siden jeg ikke helt kan huske vejen, så må vi bruge vores kassetrik. Okay. Vi kunne selvfølgelig også tage koordinaterne, men her kan vi vel nogenlunde se, hvor det var, vi kom fra, kan vi ikke? Det er den vej, vi skal derovre. Prøv at se, der er vores base derovre. Men vent, er det her? Det er her, venner. Vi gjorde det! Jeg er ret sikker på, at jeg kom herfra. Ja, tak. Så er det bare op! Alting ser dog anderledes ud her på øen. Netop fordi, at alt det der gravel faldt ned på et tidspunkt. Det er ikke så godt. Så jeg ved faktisk ikke helt, hvor jeg kom ind henne. Men den her vej, den kan jeg da huske. Prøv at se her, så må vi lige se. Var det her, vi kom fra? Jeg tror, det var herovre. Men så er det hele så kollapset her. Hvor kom vi derfra? Yes! Er det at se pænere ud? Det har det, ja.
Ved nærmere eftertanke, så tror jeg måske, den nemmeste måde at fragte en ko på, det er faktisk ved at bruge sådan en her. Så hvis vi bare kan fragte to køer hele vejen over til øen, så tror jeg, vi er golden. Men nu er det jo nat, så nu er vi nok nødt til at vente, til det bliver dag. Ellers kommer de der flyvende skinker! Ja, det betyder faktisk, at koen skal ud og flyve en tur. Jeg ved ikke helt, om vi kan det her, men lad os da prøve at se. Så nu tager vi en ko her. Kan vi så lige smække derud en gang? Hvis vi lige hopper lidt. Oh, altså, vi kunne jo også godt bare lukke dem ud. Det gør vel ikke så meget. Ja, sådan der, ikke? Så vi skal have to køer, ikke? Vi skal have to køer. Resten er, I skal ikke slagtes. Nej, det skal I ikke. Kom herop, venner. Også dig herovre. Kom herover. Kom så, champ. Ja, det er flot, ikke? Og så er spørgsmålet, om jeg kan lære hænge og dingle sådan her, mens jeg hiver hele vejen over på den anden ø. Hvis jeg ikke kan det, så er jeg trist. Så er jeg meget trist. Sådan. Det er godt der. Er I stadig med? Jeg ved ikke helt, om I er stadig med. Lad os lige prøve at se. Hænger jeg dingler her? Oh, knak de der. Knak de. Det gjorde de. Nej. Så nu hænger jeg altså der og kører, ikke? Nu skal jeg se her, ikke? Så laver vi lige et rum, hvor vi lige kan få jer op her. Det bliver noget værre rod. Men de her køer, de skal over på Ko Island. Ko Island, det ser jeg bare. Har jeg inden? Nu må jeg lige prøve at se. Kan vi fjerne de der? Sådan. Så er der en Ko Island. Så er det nu, ikke? Lad os prøve at se her. Så jeg her. Kom så. Så er det nu, champ. Jo, jeg har begge køer. Sådan. Ups. Jeg må ikke røre vandet. Så det vi gør, vi blokker hele vejen over og spilder alle vores koblestum på det her. Jeg hader jer, jeg siger det bare. Jeg kan godt sige, at kører. Hvis jeg bliver fanget i regnvejr nu, så er der ikke nogen af jer, der kommer til at leve på Ko Island. Det kan jeg godt sige, du. Så kommer I til at leve i Alien Gamings mouse, du. Det er helt 100p. Velkommen til Ko Island. Jeg håber, I vil nyde jeres ophold. Hvis ikke, så kan I rende og hoppe. I skal lige komme ind, tak. I skal lige komme herind, tak. Ko Island herinde. I bor herinde. Jeg skal nok komme og sørge for, at I ikke kan komme ud igen. Det skal jeg nok sørge for. Det kan jeg godt lige komme og hjælpe med. Velkommen til Mukau Island. Stedet, hvor du går herfra som en bøf. Jeg mener... Ikke noget. jeg blev ramt af vand. Nej. Det gik så godt. Dammit, venner. Jeg blev ramt af vand. Jeg skulle bare have noget lava. Se dem lige derovre på Mukau Island. De er glade. Men hvad de ikke ved, det er, at jeg kommer og slagter dem, når det bliver dag. I hvert fald et par stykker af dem, for jeg skal bruge det lager. Ja, jeg gætter rigtigt. Vi skal have et enchanting table. Er det ikke typisk? Så bliver ondt og lyn med regnvejr lige det bliver dag. Ej, så skal vi bare vente en kvarter eller sådan noget. Jeg hader den her udfordring. Det er en dum udfordring, venner. Det er en dum udfordring. Jeg skulle kun bruge en på. Hvorfor kan jeg aldrig... Eller skal jeg? Jeg kan faktisk ikke... Skal jeg bruge en på? Jeg kan ikke huske, hvor mange bøger jeg skal bruge. Lad os prøve at skrive enchanting table. Venner, er det enchanting table? Skal ikke grine af mig. Det var... Har vi overhovedet labis her? Vi har ikke noget labis her. Åh, dumme regnvejr. Det holdt op med at regne. Det betyder, at vi kan gå ned og prøve at enchante ting. Det vil jeg gerne. Yes, lapis. Er ikke på tide at tage alle mine vigtige ting med op? Jo, jeg tager så meget med, jeg lige kan her. Jeg skal også bare lade en gang her, så jeg kan gå i sikkerhed hernede. Jeg placerer den her. Og vi har et arbejdsbord herovre. Jeg tænker, vi kan lige lave nogle forskellige ting ud af diamanter. En chestplate. Vi kunne lave nogle bukser. Og så har vi også lige råd til nogle sko. Så lad os prøve at se her. Jeg har også min hakke. Jeg kan få unbreaking på den. Det ville egentlig ikke være helt... Jeg har faktisk... Så jeg kan lave en hakke mere. Good. Fordi så tror jeg faktisk, jeg tager unbreaking på den her. Yes, det bliver min nye arbejdshakke. Så tager vi bukserne. Projektil damage. Det lyder udmærket. Hvem dem er? Depth strider. Jeg må ikke gå i vand, så det er jo ligegyldigt. Den her. Lad os tage projektil. Det er fint. Og hvad med dem her? Vi tager protection 1. Sådan. Og... Sådan. Det er bedre end ingenting.
Det betyder også, at vi runder af her, venner. Vi har rent faktisk spillet i rigtig mange timer. Over 4 timer. Og vi er nået en del i dag. Hvis du kan lide serien, giv den en like, og så håber jeg, at vi ses i næste afsnit. Ja.